Generelt set tror jeg ikke, at danskerne er særlig oplyst om, hvor mange data, der bliver delt om dem i hverdagen. Jeg tror, der er en lille gruppe, som ved en del. Så er der en stor mellemgruppe, som jeg selv tilhører, som har en fornemmelse af, at der bliver delt data, uden rigtig at vide, i hvilket omfang, altså hvor mange data, der faktisk bliver delt. Og så er der en anden gruppe, som nok slet ikke er opmærksom på, at der bliver delt data om dem. Vi er ikke særlig gode til at udnytte vores selvbestemmelsesret, for vi kan lade være at dele data. Men det kræver i rigtig mange tilfælde, at man afstår fra at bruge de apps, som vi ellers alle sammen gerne vil bruge i hverdagen. Det kan være til sociale medier, det kan være en app, der kan vise mig vej, når jeg er ude og køre bil, som afgiver data. De fleste af dem forlanger, at vi, når vi går i gang med at bruge appen, samtykker, altså siger ja til, at de gerne må samle vores data og bruge dem. Men de færreste af os sætter os ind i, hvad det egentlig er, de samler data, og hvad de bruger dem til. Men vi trykker bare blindt ja tak, for det er en betingelse for overhovedet at kunne benytte sig af den app. Det er vigtigt, at hver enkelt tager stilling til, hvor mange data de gerne vil have delt om sig, fordi data kan bruges og misbruges. I mange tilfælde er det rigtig godt og nyttigt, også for den enkelte, at dele data. Men når vi ikke ved, hvor mange data og hvilke data, der bliver delt, og hvem det bliver delt med, så kommer det til at ligge en masse informationer om os, alle mulige steder, som kan bruges og misbruges, og som i sidste ende kan skade os. Derfor er det vigtigt, at man forholder sig til det. De fleste, tror jeg, mister kontrol over deres data hver eneste dag, fordi vi bruger rigtig mange apps, som indsamler data, og som bruger de data, og en stor del af dem bliver også solgt videre til andre. Og når først de er solgt videre, så indgår de i et stort netværk, og der har vi ikke mulighed for at trække dem tilbage igen. Det burde vi have, og der er også nogle regler om det, men de bliver ikke håndhævet særlig godt. Så meget af det ligger på vores skuldre, at vi skal tænke os om, inden vi begynder at afgive data.